Ja. Ja, velkommen til 3.K her på Aalborg Katedralskole, hvor vi er i gang med Nordjylland på spil. Vi har trukket kultur, og nu er vi ved at finde ud af, hvordan vi kan få kulturen ud til gennemsnitsnordjyden, i stedet for at nordjyden skal opsøge kulturen selv. Og i den anledning har vi fundet på den her app, som man kan hente ned til sin iPhone eller sin smartphone. Men det kommer også til at foregå sådan, at i de største nordiske byer, som Thisted, Frederikshavn og Hjørring osv., der kommer nogle store interaktive skærme, hvor billedet ser sådan her ud, og så kan man finde ud af, hvad der interesserer en. Og eksempelvis så kan vi gå ind på sport, hvis det er det, man har lyst til i dag. Og så kan vi se, hvad der sker i nærområdet. Og så kan vi se, der er mountainbiking, klatring og street-turnering. Og hvis jeg har lyst til at spille en street-turnering, så går jeg ind på det. Og så kan jeg så se, at det sker kl. 14 på Havnefront, og man så være 5 mænd på hvert hold. Og hvis jeg lige vil vide lidt mere, så kan jeg så gå ind på Facebook-siden for eventet. Og så er der så mere information og ikke stille spørgsmål osv. Men hvis nu det ikke lige er fodbold, jeg har lyst til at spille i dag, så kan jeg gå tilbage til menuen. Og så ind på musik, hvis det er det, jeg har lyst til. Og der kan jeg så se de tilbud, som der er af musiktilbud i Nordjylland. Og så kan jeg så scrolle ned for at se, hvad det ellers er. Men Kim Larsen fanger mig lige, og det har jeg lyst til. Og det kan jeg se, det foregår i Skovdalen, så den tager jeg. Og det foregår 20:45 i Skovdalen, og det koster 200 kroner at deltage. Men skulle jeg være i en uheldig situation, at jeg bor langt væk, så har vi det, der hedder Kulturbussen. Hvor den her kulturbus kan rundt i Nordjylland og samler folk op. Og lad os sige, at jeg bor i Thisted, så kan jeg blive hentet på Rådhuset, og jeg har trykket ind, hvor jeg bor henne, så jeg ved, hvor jeg skal køre ind. Og hvis jeg gerne vil med bussen, så trykker jeg altså her, og så har han godkendt mig. Og så bliver jeg altså hentet, og så er jeg klar til at tage til koncert.